altså, vi er været dårlige. Sissel, må du ringe ham? Det tror jeg ikke, han tager den, fordi det er mit nummer. Må du lige ringe til ham? Ja, det kan du tro. Åh, kom nu. Jeg må have noget, vi sidder her. Det er Adam. Nå, goddag, Adam. Det er Kirsten Birgit her. Ja, goddag. Altså fra den korte radioavis. Ja. Jeg er sådan naturligvis fra den korte radioavis. Sorte Enke, ikke sandt? Ja, det må du gerne kalde det. Hvad kan jeg hjælpe dig? Hvad er det, der foregår derinde nu? Har du styr på Krasnik? Styr på Krasnik? Altså, nu er jeg slet ikke med. Med vores projekt, Adam, ikke sandt? Der må jeg sige, der er jeg nok lige, som man siger på engelsk, in the blank. Jeg ved, at Martin... Du skal ikke være bange for, altså Martin Krasniks kampagne, fordi lige snart Kors Kvist kampagne kommer ind, så knuser vi Krasniks modstand. Altså, han er jo på DR1, og det er ikke bare på DR2, ligesom med Krasnik er, ikke sandt? Kors Kvist kampagne, nu er det helt sort. Hvad taler du om? Er den ikke sat i verden, og hver Kors Kvist kampagne, den er klar til angreb, ikke mod Krasnik, ikke? Der er jeg ikke lige med heller. Rasmus, vil du lige være venlig at gå udenfor? Hvad siger du? Vil du lige være venlig at gå udenfor? Ja. Ja. Jeg vil lige hænge af dig. Hallo? Det var en befaling! Kortkvists angreb var en befaling! Var biler du derinde og trodse mine ordre? Så er det det, der kommer til, Adam. Journalisterne har ført mig bag lyset. Eller så har jeg løjet mig lige op i mit åbne ansigt. Selv Deadline! Hele nyhedskropset er en flok usle, illoyale kujoner. Kirsten Birgit, undskyld. Ja, det der kan jeg ikke sidde og tillade, at du sådan håner og spotter og latterliggør nogle af de journalister, som hver eneste dag arbejder knaldhårdt. Det er nogle kujoner! De er forrædere, og de er nogle skitser! Kirsten Birke, det du siger, det lyder fuldstændig forrygt. Vores nyhedsfolk er en skamplet på det danske folk. De har ikke så meget som ét græn ære i deres krop. De kalder sig selv for journalister, har gået på journalisthøjskolen og uddannelsesinstitutioner i årevis, bare for at lære at copy-paste en pressemeddelelse og nogle nyhedstelegrammer fra firmaer og regeringer og EU. I årevis har I saboteret mine planer. De har ikke gjort andet end at lægge hindringer i vejen for mig. Det, jeg skulle have gjort, Adam, det var at likvidere hele den sige statsmagt, præcis som Sjælen gjorde det. Jeg har sgu aldrig læst kommunikation eller retorik på noget universitet, og alligevel har jeg egenhændigt erobret hele nyhedsafdelingen på 24/7. Helt alene! Forræder. Jeg blev snydt og bedraget fra første færd. Sikke et astronomisk svigt begået imod det danske folk. Men alle de såkaldte journalister vil komme til at betale. De vil komme til at betale med deres eget blod, Adam. I kommer til at drukne i jeres eget blod, når I bider jer selv i tungen og bare ærgelse. I det, I indser, at jeres arbejde for fremtiden kommer til at bestå udelukkende af idiotisk gengivelse af EU-forordninger og EU-direktiver. Hele standen bliver forvandlet til Ole Ryborg. Og jeg kan forstå, at mine befalinger er faldet for døve ørerne. Under de her forhold, det kan jeg ikke ringe og lide. Det er slut. Krigen er tabt. Men min herre, hvis du tror, at jeg frivilligt følger med til Bruxelles, så tager du fejl. Jeg vil ellers skide en kul. Kom banden ham. Og du kan gøre, hvad du vil af dem. Jeg har forstået. På hvad? Ja. Det er gæld, du måtte høre din gamle mikrofon.
så er det slut. Ah, mand, mand. Kirsten virker i ryggen. Ja, der måtte mig op over til flere dage, ingen tvivl. Jeg er ikke længere nogen tvivl. Nu er det bare dig og mig. Må vi se, hvor vi kan gå. Der er snart ikke mere. Snart ikke mere kraft.